God formiddag. Jeg er Lone Rasmussen og står her med anden viceborgmester, Tatiana Hjort Sørensen, som blandt andet er formand for Beskæftigelsesudvalget og medlem af Økonomiudvalget. Og Tatiana, Aarhus er Danmarks hurtigst voksende by. Hvordan kan det være? Og hvordan har I tænkt jer at forblive det? Aarhus er et attraktivt sted at bo, både for virksomheder og mennesker. Vi har mange gode uddannelsesmuligheder, et godt erhvervsklima, et mangfoldigt fritids- og kulturliv, skøn natur, en god størrelse, vækst, og sådan kunne jeg blive ved. Vi har tænkt os at holde fast i den positive udvikling med at gøre mere af det, vi allerede er i fuld gang med. Der skal fx sikres boliger og arbejdspladser til de mange borgere, gode skoler og daginstitutioner til børnene, gode vilkår for og på vores mange uddannelsesinstitutioner og gode forhold for de virksomheder, som allerede er i Aarhus eller som overvejer at flytte hertil. Enhedslisten har udtalt sig, at Aarhus skal spare 250 millioner kroner i år 2013. Hvordan har I byrådet tænkt jer at finde så mange penge? Det har jeg ikke noget kort svar på. Jeg kan dog sige, at det bestemt heller ikke er let at skulle spare, for vi er meget bevidste om, at langt de fleste besparelser får indflydelse på borgernes hverdag. Personligt vil jeg også meget hellere være med til at sætte spændende nye projekter i gang og øge servicen for borgerne. Men den krise, som vi desværre stadigvæk befinder os i, har gjort det nødvendigt for os at spare på udgifterne, for at holde kommunens økonomi i balance, og det har vi påtaget os ansvaret af. Jette Jensen fra Enhedslisten har skrevet, at Enhedslisten synes, at Aarhus Byråd gennem de sidste år har igangsat så store anlægsinvesteringer, at kommunekassen er ved at være tom. Hvad siger du til det? Det er rigtigt, at vi i Aarhus har gjort store anlægsinvesteringer. Det er positivt af flere årsager. For eksempel er det med til at skabe flere arbejdspladser, ikke mindst inden for byggefagene, mens byggeriet står på. Det er også med til at sikre den vækst, vi ønsker her i Aarhus, med plads til de mange flere studerende og borgere, som i øvrigt flytter til kommunen hvert år. Det er positivt, når vi har mulighed for at investere i nye eller forbedrede daginstitutioner, skoler, plejehjem osv. Og så er anlægsinvesteringer jo med til at fremtidssikre kommunens anlæg med energirigtige og klimavenlige løsninger, både inden for byggeri, drift osv. Det er godt nok ikke rigtigt, at anlægsinvesteringerne dræner kommunekassen. Kommunens driftsbudget er på ca. 17,7 milliarder kroner, og anlægsbudgettet er kun på 1,2 milliarder kroner. Det synes jeg sætter det meget godt i perspektiv. Jeg har læst, at Bestsellers kontor og logistikcenter bliver flyttet ned på havnen. Hvorfor bliver det flyttet, og hvad får Aarhus ud af det? Den præcise grund skal du spørge Bestseller efter. Det er en privat virksomhed. Et bud kan være, at det er rent praktisk at være placeret ved havnen, og de trænger til nye og større lokaler. Bestseller er jo en succesfuld virksomhed, som er med til at skabe arbejdspladser i kommunen, og det er vi rigtig glade for. Det er blandt andet også med til at få flere skattekroner i kommunekassen, så vi har råd til bedre service over for vores øvrige virksomheder og borgere. Mange virksomheder, som f.eks. Arla, er irriteret over, at Aarhus sparer på snerydning, så de selv skal til at betale for at få private virksomheder til at rydde de små veje for sig. Synes I i byrådet, at det er i orden, at de selv skal til at betale ekstra for at nå frem med deres varer? Og hvad skal en almindelig borger i Aarhus gøre, hvis de veje, de kører på, ikke er ryddet? Jeg har ikke modtaget klager fra Arla her i Aarhus, men jeg ved godt, at nogle kommuner har udfordringer med vintertjenesten. Arla vil tværtimod udvide her i kommunen med flere medarbejdere i de kommende år, og det ser jeg som et tegn på, at vi er en erhvervsvenlig kommune. For almindelige borgere kan det selvfølgelig være træls at skulle kæmpe sig igennem sneen, men udover at man skal køre efter forholdene og måske tage hjemmefra i lidt bedre tid. Og så synes jeg, at det er vigtigt at sige, at der er lavet en prioriteret vejplan, hvor man sikrer, at der er ryddet på de vigtigste og største veje og cykelstier først. Hvornår regner du med, at Aarhus er ude af den økonomiske krise? Og hvad mener du, der skal til? Jeg vil ønske, at vidste det. Vi gør vores bedste for at skabe arbejdspladser og være attraktive for virksomhederne, så vi kan holde gang i væksten her i kommunen. Krisen er jo global,
så der er en global indsats i gang, som skal have tid til at virke. Fra regeringens side har man også i gang sat en række initiativer, og vi virkelig gør dem selvfølgelig her i Aarhus. Der er ingen nemme og hurtige løsninger, men jeg håber meget på, at vi er på vej ud af krisen. Det var det. Nu vil jeg ikke holde på dig længere, Tatjana. Tak for interviewet. Selv tak, og det var det så lidt.